Jeg hedder Andreas Højk Steinicke. Jeg er teaterlærer på Vestjyllands Højskole. Ej, jeg vil ikke sige, det er svært, men det er udfordrende. Men det er også det, der gør, at det er sygt fedt. Det fedeste ved teater har været processen. Jeg tror, jeg har været virkelig godt for mig, hvor man arbejder sammen med flere folk og skal have noget til at fungere. Jeg har lavet teater hele mit liv. Jeg troede selv, jeg skulle være skuespiller, indtil jeg begyndte at arbejde som skuespiller. Og synes slet ikke, det var nok. Det var slet ikke interessant nok bare at øve med min egen krop og øve de teknikker, der var til. Så jeg synes, det blev meget mere interessant, hvordan man kan skabe teater med mennesker, og hvad teater gør ved mennesker. Og jeg synes, der er kommet nogle rigtig, rigtig gode ting ud af det, vi har lavet. Jeg tager helt sikkert en masse nysgerrighed med, og en masse gå på mod. Det er slet ikke kun skuespiller, altså det at være en dygtig skuespiller. Det kan være akavet i starten, fordi det er en mærkelig situation at stå i. Men når man har øvet det og forstået nogle af de teknikker, så bliver det super fedt. Man arbejder med sit materiale. Det er de indtryk, man ligesom får igennem livet. Jeg plejer at sige, at man får et indtryk, som man så laver til et udtryk. Så det har været helt vildt interessant, og jeg har lært en masse sjove lege også, som man kan bruge i alle mulige andre sammenhænge. Jeg skal vise det for folk, og selvfølgelig drikke champagne og skabe sig sammen bagefter. Det er jo altid en fest. Det må gerne være lidt fjollet nogle gange, og man må gerne se lidt skør ud. Det, der er spændende med teater, det er, at det er så bredt, og vi vil gerne omkring så mange ting af de fantastiske facetter, teateret rummer. Der har været en rigtig god udvikling, både i forhold til vores idéer, måder at blive ved med at udforske, selvom man så har sat sig fast på en eller anden idé, så kan man stadigvæk godt justere på det, så det bliver bedre. Alle kan være med til at lave teater heroppe. Det har været vildt sjovt at have teater, selvfølgelig er det det. Det kræver at have teater på Vestjyllands Højskole, er, at du gerne vil arbejde med teater. Jeg elsker Vestjyllands Højskole.